I den her video skal vi øve os i at regne med procent, og lad os finde på en god opgave. Hvor stor en procentdel af 16 er 4? Hvor stor en procentdel af 16 er 4? Og husk, du kan sætte videoen på pause og selv prøve først. Når der står procent af 16, er det faktisk det samme som brøkdel af 16. Vi skal dog skrive svaret som procent og ikke som brøk. Okay, hvor stor en brøkdel af 16 er 4? Altså det er det samme som 4 over 16, og det er lige med en fjerdedel. Nu har vi dog fundet frem til brøkdelen, og vi skulle jo finde frem til procentdelen. For at skrive det som procent, skal det skrives som noget over 100. Procent, det betyder per 100. Det er altså lige med spørgsmålstegn over 100. Vi kender jo ikke tælleren endnu. Spørgsmålet er så, hvordan finder vi den? Hvis nu nævneren skal gå fra 4 til 100, så skal vi gange med 25. Tælleren skal ganges med det samme som nævneren. Vi ganger altså også tælleren med 25. En fjerdedel er det samme som 25 over 100. 25 over 100 er det samme som 25 per 100. Det er 25%. 25%. Vi kan da også tænke på opgaven på andre måder. 4 over 16 er faktisk 4 divideret med 16. Og lad os derfor udregne regnestykket og derefter skrive decimaltallet om til procent. Vi dividerer 4 med 16. 16 går op i 4 0 gange. 0 gange 16, det er 0. Vi trækker fra og får 4. Vi er dog ikke tilfredse med den her rest. Vi vil finde nogle decimaler. Så lad os derfor skrive et komma her. Vi skriver lige nogle nuller, vi kan trække ned her. Og vi skal huske at holde styr på kommaet. Okay, så går vi i gang. Vi trækker et 0 ned. 16 går op i 40 to gange. 2 gange 16, det er 32. Så trækker vi fra, og vi får 8. Vi trækker et 0 mere ned. Og hvor mange går 16 op i 80? Det gør det 5 gange. 5 gange 16, det er 80. Og så trækker vi fra, og der er ingen rest. 4 over 16 er det samme som 0,25. Og 0,25, det er det samme som 25 over 100, eller 25%. Og det var det.